God aften. Mit navn er Ole Toft Hansen, og jeg er rektor på Vestbydens Gymnasium. Det er en kæmpe fornøjelse at kunne byde jer velkommen til vores musical. Det er jo sådan, at vi hver tredje år sætter en musical op. Det involverer et utal af mennesker, omkring 120 på og bag scenen, så det er et stort arbejde. Der er gået rigtig mange eftermiddage i mange måneder forud for det, der skal ske i aften. I søndags der blev scenen stillet op. I mandags blev der spillet første gang, og nu er det hele så samlet og klar til i aften. Så det er mig glæder at kunne ønske god fornøjelse her i aften til The Show Must Go On. Befriede mig. Som tak vil jeg opfylde 3 ønsker for jer. Sig frem. Vi ønsker kærlighed. Vi ønsker et nyt og tilsvarende VG. Ja, og en god eksamen. Kærlighed vil jeg skænke jer her og nu. Et nyt VG vil I få meget snart, hvor det vil rejse sig som fuld Phoenix. Og den gode eksamen, tredje ønske, ja, det må I selv klare. Jeg overrækker jer nu det allerførste ønske, kærlighed. Tag med mig på en drømmerejse, hvor I vil opleve kærlighedens mangfoldighed. Tag med mig til kærlighedens by, det gamle Paris. There was a boy, a very strange, enchanted boy. They say he wandered very far, over land and sea. A little shy and sad of eye, but very wise was he. And then one day
company brings food and drinks. This he said to me. The greatest thing you ever learned is just to love and be loved in return. Der var engang en dreng. Det var en meget særlig og fortryllende dreng. Han kom fra et land langt, langt væk, og en dag, en magisk dag, krydsede hans vej min, og han fortalte mig en forunderlig historie om kærlighed. The greatest thing you'll ever learn is just to love and be loved in return. Det var i 1899. Han var taget til Paris for at tage del i Bohemrevolutionen, som for igennem verden. Han ville skrive om skønhed, frihed og det han troede allermest på, kærlighed. I kunstnermiljøet på Montmartre lå stedet, der blev vendepunktet i hans liv. Moulin Rouge. En natklub, et dansehal og et bordel drevet af sidler. Et kongerige af natlige fornøjelse, hvor de rige og magtfulde legede med underverdenens unge skønheder. Og det skønneste af dem alle sammen var Satine. En kurtisane, som solgte sin kærlighed til mænd. Hun var stjernen på Moulin Rouge. Det var i 1899. Han var netop ankommet til Paris og havde fundet et passende uselt kammer, da... Goddag. Mit navn er Henri Marie Raymond Toulouse. Altså 3 år før. Beklager. Vi holder prøve på et skuespil. Det hedder Spektakulær. Ja, vores sovende den, han lider af narkolepsi. Han er helt frisk det ene øjeblik og i dyb søvn det næste. Hvordan har han det? Skønt. Argentineren står over. Stykket bliver klar til at vise til en vester i morgen. Vi må sikkert ikke færdig. En anden kan læse rollen. Han er ikke dig, datter. Hvor finder vi en, der kan spille ung, følsom, digterhyrde? Nej. Og pludselig var Christian med i gruppen af revolutionære bohemer for at erstatte den sovende argentiner. Vi tager det forfra. Nu runger hvert bjerg af troende kaskader, harmonisk valglyd. Ha. Stans, der er noget videlig musik, der var mine ord. Der var en kunstnerisk uenighed om Audrys tekster. Det ville en nonne altså ikke sige om et bjerg. Hvad med? Hvert bjerg sidder nu af en odeslange. Eller bjerget, der synger og gynger. Ja! Er fulde af symfoniske toner. The hills are alive with the sound of music. The sound of music. Og brilliant. The hills are alive. With the sound of music. Det er perfekt. With songs they have sung for 1000 years. Det er det der. Det er prægtravende brillant. Audrey, de to skulle skrive et stykke sammen. Ja. Nej, ikke ham. Farvel. Så. Hvad der kommer lidt, går lidt op. Skål for dit første job i Paris. Men det var Sidler aldrig med til. Han har talent. Han har talent. Jeg elsker talent. Men jeg har jo aldrig skrevet et stykke før. Med Christian kan vi skrive det bohemrevolutionære stykke, vi altid har drømt om. Ja, og så introducerer vi ham som en kendt engelsk forfatter. Og så overtaler hun sit lærer til at lade Christian skrive spektakulær. Stop!
undskyld, men jeg kan ikke skrive det stykke. Hvorfor ikke det? Jeg ved jo ikke engang, om jeg er en bohème-revolutionær. Bare vent til at høre vores kampsang. Ja. Selvfølgelig. Skønhed. Ja. Kærlighed. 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 Allermest tror jeg på kærlighed. Love is like oxygen. Love is many splendid things. Love lifts us up where we belong. All you need is love. All you need is love. All you need is love, love. Love is all you need. Skål! I absint. Og nu afsted til Moulin Rouge. Where's all my soul, sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Gitty, ya, here. Mocha chocolate, ya. Real lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Gitty, ya, da, da.
You got through with the money and the gun, of course. I left nerve by the cake, straight up gay, huh? Say fast man mine when I can spend yours. I'm sorry, I'ma keep playing this can't stop. And I told me, Get love, my badass from Moulin Rouge. That dope. Take to me, I'm expect to take. You got yeah. Coca chocolate, real lady marmalade. Mama love, lady mama love, mama love. Hey, hey, just give me to the moon. Hey, darling, happy alright, baby, just let me inside from the rise. Real lady marmalade. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Oh, my lady. Velkommen, mine herrer, til Moulin Rouge. Tag for dem af livets glæder. Baren er åben, pigerne er smukke, og senere på aftenen vil vores store stjerne, Mademoiselle Satin, åbenbare sig for dem, så de aldrig vil blive den samme, som da de kom. Lidla, kom her! Toulouse, mon petit. Du har taget en lille ven med. Oui, det er Christian, som er forfatter, og det er Nini. Wow. Wow. Hold da op, sikke smukke øjne du har. Wow. Sikke brede skuldre du har. Og jeg ved med, at du sikkert også har en stor og smuk stemme. Må vi ikke høre? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nej, han er følsom. Fingrene væk, din gås. Jeg så ham først. Hold nu op med det hønsesnak. Jeg er i forretningsøje med. Noget ædler lysten står på spil. Ja. Nå, mine herrer. Før vi skrider til aftens absolutte højdepunkt, har jeg glæden af at byde på et glas champagne. Og jeg prøver at se, om jeg kan få en aftale med Satin. Hold dig ikke tilbage, Louise. Lad de herrer få det bedste, som huset byder på. Velkommen, mine herrer. I har opsendt i alle lystens farver. Tag bare for med ret. Jeg har arrangeret et møde. Christian skal møde Satin. Når hun har talt med hertugen, der skal betale hele gilde. Ja. Bare hertugens pung er stor nok. God aften, min kære hertug. Matre! Bring herren det bedste champagne, vi har. Mademoiselle Satin glæder sig
kan jeg møde hende? Om lidt, efter hendes optræden. Jeg har arrangeret et møde for dem og Mademoiselle Satine. Helt alene. Christian, jeg har arrangeret et møde kun dig og Mademoiselle Satine. Helt alene. Helt alene? Oui, helt alene. Alene? Helt alene. Byd velkommen til min stjerne. The French are glad to die for love. Their hand may be my continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble side. Or humble feet, cat. Men grow old as girls grow old, and we all lose our chance in the end. But when I go past you, you rifle, dancing diamonds are a girl's best friend. Tiffany, cause we are living in a material world, and I am a material girl. Come and get me, boys. The time when our last needs a lawyer, but diamonds are a girl's best friend. The may come the time when a hard-boiled employer thinks you're old night, but get that ass, no else, no dice. He's your guy when stocks are high, but be there when they start to descend. Diamonds are a girl's, diamonds are a girl's, diamonds are a girl's best friend. Let's those lobsters go back to their spouses. Diamonds, oh yeah, diamonds, diamonds, friend. Det er hendes korset. Det er snart alt for stramt. Åh, Satine, min lille pige. Maria. Det var bare en lille besvimelse. Hertugen bed på. Med sådan en mæcen kan du blive den nye Sarah Bernard. Store Sarah. Ja, hvorfor ikke? Bare få hertugen på krog, og så indtager du Europas store scener. Min lille Erling, hvordan går det bedre? Ja, selvfølgelig, kære Sidler. Jeg skal love for, at du fik hertugen på krogen. Du er lige hans type. Hvordan er hans type? Den iltredanserinde, den lynfiol, den krasse kat, eller den kæledyr? De frække dreng. I to pestilenser! Vær venlig at komme ud og servere for herrerne, uden at pille ved dem! Ikke noget, du skal bekymre dig om. Smut så. Nå, min kære, du må hellere gøre dig klar, så vil jeg lade hertugen føre op til dig. Jeg er en rigtig skuespillerinde. Det kan jeg love dig for, at du gør, min ælling. Jeg bliver en stor skuespillerinde, Marie. Og så flyver jeg væk herfra. Ja, langt væk herfra. Mademoiselle Satine, Mademoiselle Satine. Han er klar. Han venter på dem, når de er klar. Allerede? Oui, følg på mig.
She gave them away though in a pretty cabinet, let them eat the cake. She says, just like Mary Antoinette, real deal remedy, good shot remedy. Anytime I remember to she caviar and cigarettes, well-faced and elegant, extraordinary. And she's a killer, green gunpowder tits, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Recommend an enterprise, insatiable and appetite. Wanna try? To avoid complications, she never kept the same address. In conversation, she spoke just like a baroness. Middleman from China went down to Asia Minor, and then again swiftly over that one line. Perfume came naturally from hers, for past she could wear less. Delicious and precise, she's a killer. Queen gunpowder agility, dynamite with a laser, guaranteed to blow your mind. She's a willing playful as a pussycat, but momentarily out of action, temporarily arrogant, so absolutely not you. She's down to get you. She's a killer, a queen, gunpowder agility, dynamite with a laser beam, guaranteed to blow your mind. Recommend an enterprise, insatiable and appetite. Wanna try? You wanna try? Jeg tror, det var lidt tungt, altså. Nå, det røde værelse er meget bedre. Hvor herligt, at I interesserer på vores stykke. Det lyder spændende, og jeg vil med glæde bidrage. Er det rigtigt? Jamen, selvfølgelig kun, hvis de kan lide det, jeg skriver. Det er jeg sikker på, jeg kan. Toulouse mente, det var bedst, vi gjorde det i ene rum. Og gjorde han det? Ja, en lille privat poesioplæsning. Poesioplæsning? Ja, jeg elsker også en god omgang poesi efter en lille middag. Et glas champagne. Jeg vil hellere se at få det overstået. Udmærket. Jamen, så kom herind og lad os få det overstået. Jeg vil helst gøre det stående, men de må selvfølgelig gerne sidde ned. Det er samtidig, at det tager noget tid, før det ligesom kommer til mig. Min stil, den er meget moderne, og det kan godt føles underligt, det jeg gør. Men hvis de er åbne, så er jeg sikker på, at de vil synes om det. Det er helt sikkert. Han ser altså ikke forskrækket ud. Hun er overvældet over hans talent. Himlen med hyttesangerne. Kom nu. Er der noget galt? Jeg er lidt nervøs. Det tager noget tid, før det kommer over mig. Jamen selvfølgelig. Lad mor hjælpe dig med inspirationen. Er det inspiration nok for dig? Kom, lad os elske. Jeg vidste, det føles som jeg. Kom nu, kan det ikke være poesien? Kom nu, elsk med mig. Sæt Tina løs! Han er virkelig nede på seng. Han er helt vild. Han har talent. Ja. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. Er det godt? Er det det, de vil have? Ja, poesi, frække ord. Ja. I don't have much money, but if I did, I'd buy a big house where... Din lille frækkert. Nej, det var ikke
stoppe blændet. Ja. I know it's not much. De er så fræk. My gift is my song, and this one's free. And you can tell everybody that this is your song. It may be quiet silver, and now that is gone. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down the words. How wonderful life is, now you're in. Sat on the roof, and I kicked off the doors. But some of these voices, well, they got me quite lost. But the sun's been kind while I wrote this song. It's for people like you that keep it turned on. So excuse me for getting, but these things I do. You see, I've forgotten you that green or that blue. Well, the thing is, what I really need, yours are the sweetest eyes I have seen. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Jeg er forelsket i en ung og smuk, talentfuld hertug. Hertug? Ja, ikke at titlen betyder noget, men... Jeg er ikke hertug. Ikke hertug? Jeg er forfatter. Forfatter? Jeg er forfatter. Toulouse, han... Nej, jeg mener Toulouse begavet fattig poemer. Det kan man vel godt sige. Nej, jeg slår ham ihjel! Men jeg troede, vi havde et problem. Men hvad så med hertugen? Åh nej, hertug, gem dig ude bagved. Søde? Er den påklædt? Hvor var du? Du skulle jo have været i værelset, som vi aftalte at møde hertugen. En misforståelse. Jeg gjorde klar til hertugen her i det røde værelse. Javel, ja. Min kære hertug. Lad mig præsentere mig for Mademoiselle Satin. Monsieur, hvor elskeværdigt af mig at give tid til et besøg. Fornøjelsen, min kære, er helt på min side. Jamen, jeg tror, jeg vil lade jer to turtelure lade hinanden. Efter aftens yndige sceneudførelser må de trænge til et glas champagne. Jeg får en modståelig trang til at danse. Undskyld, men jeg kunne godt bruge et glas champagne. Nej! It's a little bit funny. Hvad? This feeling inside. I'm not one of those who can easily hide
I don't have much money, but if I had to buy a big house where we both could live, I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is now you're in the world. Det er meget smukt. Det er far. Spektakulært, spektakulært. Pludselig nu, hvor du er, stod jeg endelig med ordene rigtigt. Nej! Det lyder stærkt, det virker på kvinder. Kom, lad os elske. Jeg vidste, de følte samme som jeg. Eller, nej, de har ret. De har helt ret. Vi vil vente til premiere. Vente? Ja, der er en kraft i dem, som skræmmer mig. De må gå, de må gå. Jeg er jo lige kommet. Ja, vi ser hinanden dagligt under prøverne. De må gå. Er du klar over, at der er sket, du er blevet set? Undskyld. Jeg glemte min... Bedrageri! Hertug. It's a little bit funny. This feeling inside. Smukt, hertug. Må jeg præsentere forfatteren? Forfatteren? Ja, forfatteren. Vi holdt prøve. De her, jeg skal tro, at de let og klædt i en anden mands arme. Hold prøve. Hvordan skrider prøveprogrammet? Skal vi tage det herfra? Nu håber jeg bare, at klaveret er stemt. Undskyld forsinkelse. Var det noget med et glas? Ja. Da de sagde de ord, der har inspireret mig sådan, at jeg straks kastede mig over arbejdet og indkaldte til en lynprøve. Og hvor er Sittler så? Sittler! Du kom! Hertug ved alt om lynprøven. Lynprøve. Ja, lynprøve, så vi kan indskrive alle hertugens geniale idéer. Nå, jamen vores forfatter ordentlig, det bliver med glæde. Hvor drikker gået? Så slap katten ud af sækken. Hertug er en stor beundrer af vores nye forfatter. Derfor vil han med glæde investere. Investere! Ja, men det forstår jeg. Naturligvis prøver at skjule et ny forfatter, fordi... Christian. Ja, Christian. Forfatteren Sittler. Ja, nu vel. Lad os gå over på kontoret og ordne papirarbejdet. Hvad er handling? Hvis jeg skal investere, så må jeg kende handling. Ja. Handlingen er den, at... Historien er, det handler om... Hvad siger du? Det handler om kærlighed. Kærlighed? Det handler om kærlighed, der overvinder alle forhindringer. Det foregår i Indien. Og der er en kurtisane. Den smukkeste kurtisane i hele verden. Men hendes rige bliver invaderet af en ond maharaja, og for at redde sit rige, må hun forføre den onde maharaja. Men på forførelsesnat forveksler hun ham med en fattig sitarspiller, og forelsker sig i ham. Det var ikke hans mening at narre hende, men han var klædt ud som maharaja, fordi han var med i et skuespil, ja. Sitarspilleren synger som en engel, men danser som djævlen. Sitarspilleren og kurtisanen må skjule deres kærlighed for den onde maharaja. Men sitarspilleren har en væk sitar. Den kan kun fortælle sandheden. Så derfor fortæller sitarspilleren sandheden. Han ønsker at male frihedens og skønhedens ord. Fortæller om kakak! Spectacular! No words. It's vernacular. Can't squat. Wait a minute. Good done with one degree. Returns are fixed at 10%. You must agree. That's excellent. And on top of your face, You'll be involved artistically. What do you mean by that?
So exciting, the audience is stopped and cheered. So delighting, every couple of minutes. So exciting, the audience is stopped and cheered. So delighting, every couple of minutes. Elephants and idiots, idiots and ghosts and acrobats and jumping bells, exciting ghosts and fire beats and swings like a charging beast. Intricate and acrobats, electric lights and shimmering, all the way from the street. Exciting, the audience is stopped and cheered. So delighting, every couple of minutes. So exciting, the audience is stopped and cheered. So delighting, every couple of minutes. So exciting, so delighting, so exciting, so delighting. But what happens in the end? The sitar man and the courtesan are pulled apart by an evil plan, and their love is just too strong. It's a little bit funny. This feeling inside. So exciting, so delighting. Sitar play a secret song, helps him see the evil one. Though the time runs away, it is all to no avail. I'm the evil Maharaja. You landscape. So exciting, so delighting. And in the end, should someone die? So exciting, so delighting. Generally, I like it. En erotisk, spektakulær scene, der rummer den vilde, voldsomme poemer, som gennemsyrer hele stykket, er to. Det lyder faktisk ikke dårligt. Så bohemerne havde nu et stykke, og Sittler havde en investor. Det blev nytår, og det nye år stod i bohemrevolutionens tegn. Mens Christian forsøgte at skrive festet resten af verden. Men det eneste Christian kunne tænke på var Satine. Men tænkte hun på ham? And
undskyld, jeg vil ikke forstyrre. Jeg så lyset var tændt, og så tænkte jeg vil bare gerne takke dig, fordi du skaffede mig jobbet. Før da vi var alene, og du troede, jeg var hertug, sagde du, at du elskede mig, og jeg tænkte, om det bare var... Om det bare var skuespil. Naturligvis var det det. Det føltes bare så ægte. Christian, jeg er kulsane. Jeg lever af at få mænd til at tro, hvad de ønsker at tro. Men et liv uden kærlighed, det er jo forfærdeligt. Nej, et liv på gaden, det er forfærdeligt. Nej! Love is like oxygen. Love is many splendid things. Love lifts us up where we belong. All you need is love. When a man loves a woman, can't teach my nothing else. He'll change the world for the good things he's found. If she's bad, he can see it. She can do no wrong. Turn his back on his best friend, really put her down. Yeah, when a man loves a woman, he spent less time trying to hold on to what he needs. He'll give up all his comforts and slave out in vain. It's just that way it was to be. Yeah, when a man really loves a woman, like if you wrap the feel my head, trying to hold on to your precious love, baby, please don't treat me bad. Would you forget? I know you don't shivering. It's nothing they turn off my heat, and I'm just a little weak on my feet. Would you like my candle? What are you staring at? Nothing, your hair in the moonlight. You look familiar. Can you make it? Just haven't eaten much today. At least the room starts spinning. Anyway, would you like my candle? Oh, the wax. It's dripping. I like it between The my fingers are bigger. Oh well, good night. We blew out again, yeah, I think I dropped my stash. and I was seeing you out and about when I used to go out. Your candles out. I knew it and I had it when I walked in the door. It was pure. Is it on the floor? The floor. They say that I have the best abs. You look for a T-shirt. Is it true? Oh, what? You're staring again. Oh no, I mean you do have an eyes. You forget that stuff. You look like you're 16. I'm 19, but I'm old for my age. I'm just born to be bad. I once was born to be bad. I used to shiver like I that. have no key. I used to sweat. I gotta go. I used to be a junkie. But now and then I like to feel good. We should light the candle. We should light the candle.
I got chills, they're multiplying, and I'm losing control, 'cause the power you're supplying. I better shape up, 'cause you need a man, and keep you satisfied. I better shape up if I'm gonna let your face is justified. Are you sure? Yes, I'm sure down deep inside. The one I want, You are the one I
jeg havde regnet med. At ombygge Moulin Rouge til et teater, det koster en formue. Men til gengæld må jeg forlange en kontrakt, der forpligter sig til over for mig. Jeg må naturligvis kræve sikkerhed. Skødet til Moulin Rouge. Tro ikke, jeg er naivsikler. Skødet skal være mit. Hvis der bliver nogen narestreger, vil mine tjenere, Warner Bros. Klare det på en måde, som i underverdensvejtænkeren forstår. Kritik skal være min. Jeg er ikke jaloux af natur. Men jeg bryder mig ikke om, når der rører mine ting! Ja, jeg forstår selvfølgelig, herre Hertug. Godt. De får midlerne til at ombygge deres elskede Moulin Rouge til et teater. Men jeg får til. Jeg vil fri til hende over en middagjagt. Hertugens insisteren var det nemt for de elskende at opfinde grunde til at se titlen undgå hertugen. Men jeg har jo arrangeret endnu et storslået møde for os i tårnet. Hertug, du må have undskyld. Jeg beklager. Christian, smukke dreng. Hvorfor lader du ikke bare lade hende have den lille med Hertug? Du kan alligevel ikke skrive den virkelighed, som du ønsker op til. Hvad med, at jeg spiser dig i aften? Ikke løbende med dig. Men jeg har en scene, jeg skal have skrevet færdigt. Jeg tror, det scene på trods af stort møje og besvær lykkedes det ikke den sortøjede veninde af den beskæftigede guitarspiller. Hold kæft, din nathold, eller jeg pisser i dig!
du det? Ja, det lover jeg. Hvad i alverden har du gang i? Hansen, han bruger en formue på dig. Han gør dig til en stjerne, som du har siddet drømt om. Og nu fjæser for min lille fattig forfatter. Hvad nu hvis Hansen rejser? Det er alvorligt. Det er ikke noget. Det er bare betagelse. Betagelse! Den betagelse må høre op. Absolut den dreng. Gør det forbi. Og så er det med Hansen som gående. Christian vidste ikke, de sidste skæbnesvangre dage, at en kraft, som er dunklere end jalousi, er stærkere end kærligheden, havde fået sin tagelse til. Kommer Ruben til jer? Tidligst i morgen. I morgen? Jamen det går ikke. Hun har en livsvægt til jer. Hun skal op til Hansen. Sitter. Mademoiselle Satine er døende. Hun har sol. Sol? Min lille fugl. Min lille fugl. Døende. Jeg beklager. Hun må ikke vide det. The show must go on. Whatever happens, I'll give it all a chance. Another heartache, another failed romance. On and on. Does anybody know what we are living for? I guess I'm living. I must be woman now. I feel hurting around the corner now. Outside the dawn is breaking, but inside in the dark I'm making too free. Show must go on. Show must go on. Oh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Show must go on. Show must go on. Oh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Skrifter! Hold i jakken. Væk, idiot! Nej, naturligvis ikke. Men det er fordi hun blev sådan ramt af en vældig trang til at opsige præster
first time. Yeah. She says it feels so good inside when you hold her and you touch her. Siglers fantastiske løgne havde igen afladet i hans pose. Men ingen løgn, uanset hvor fantastisk, kunne lade sig til. Hele natten havde den fattige sitarspiller ventet. Og for første gang Hvor var du i aftes? jeg har jo sagt, at du er syg. Du behøver ikke at lyve. Det må slutte mellem os. Alle ved det. Sidler ved det. Og før eller siden, men hertugen også ud af det. På premiereaften skal jeg gå i seng med hertugen. Og jalousien vil drive dig til vandet. Never knew I could feel like this.
Undskyld forsinkelsen, men vi har skrevet en ny slutning, hvor den fattige sitarspiller har skrevet en hemmelig sang til kursusanen. Så uanset hvor slemt det går, så vil de altid huske på deres kærlighed. Vi kan tage det fra din reprise til. Hvor fantasifuldt. Vi må passe på. Frygt ikke. Vi kan dyrke vores elskår for næsten meget rationelt. Helt ærligt, det er en smule irriterende, at man falder i søvn, hver gang jeg prøver. Men så er det, at den magiske sitar, det er dig, Toulouse, springer frem og siger, the greatest thing you'll ever learn is just to love, and to be loved in return. Christian, det er min kritik. Skatter. Den slutning er klog. Hvorfor skulle kurtisanen vælge den fattige forfatter? Jeg mener selvfølgelig sitarspiller. Jeg bryder mig ikke om slutningen. De kan ikke lide slutningen, kan Arthur. Hvorfor skulle kurtisanen vælge en fattig sitarspiller frem for Maharajaen, der kan tilbyde hende et liv i tryghed? Men undskyld, det er jo ikke om til bohemidealer. Skønhed, frihed og... Jeg er ligeglad med jeres latterlige bohemidealer. Hvorfor skulle hun ikke vælge Maharajaen? Hvorfor? Fordi hun ikke elsker dig! Ham? Fordi hun elsker ham ikke. Nu forstår jeg, Sigler. Den slutning skal skrives om. Det skal være uden de elskedes hemmelige sang. Det øves i morgen tidlig, og er klar til premieren i morgen aften. Hvor? Men det er jo fuldstændig umuligt at... Silver! Det kære hertug blev behandlet afskyeligt. Hvorfor tager de og jeg det lille middag, og bagefter fortæller vi Sidler, hvordan vi fortsætter? Udmærket. Feel
var lavet for vores hus. Og det eneste, de andre kunne gøre, var at vente. Bare rolig, Shakespeare. Enden på komedien skal nok blive, som du vil have den. Når først hertugen har fået sin ende på komedien. Gå væk. Nini, nej. Forelsk dig aldrig i en kvinde, der sælger sig selv. Vi har en dans på modellerne i Buenos Aires. Den fortæller historien om en glædespige. Om en mand. En mand. Der elsker sig. I hende. Først er der begær. Why does my
rejser. Det er snart morgen. Rejser? Men hvad med forestillingen? Jeg er ligeglad med forestillingen. Bare vi har hinanden. Bare vi har hinanden. Vi har hinanden. Venter du på mig? Det er drengen. Man forhekser hende med sine ord. Men vær ikke tilbagesikrer. Find hende. Sig til hende, at slutningen bliver ligesom jeg ønsker. Hun skal komme til mig efter tæppefald. Ellers så lader drengen myrde. Myrde. Undskyld, jeg trænger mig på, min engel. Du spilder min tid. Du forstår det ikke. Hertugen vil... Han vil lade Christian myrde, hvis ikke vi opfører hans slutning, og du kommer til ham efter tæppefald. Vi lader os ikke skræmme. Han er magtfuld mand. Du ved, han kan gøre. Hvad er det, du laver? Jeg kan godt undvære dig. Hele mit liv har du fortalt mig, at jeg kun var det værd, at nogen fortælle for mig. Men Christian elsker mig. Han elsker mig. Han elsker mig, og det er verden værd. Vi rejser. Farvel. Du er døende, Cecilie. Du er døende. Det er jo ikke mor. Desværre ikke. Det er lægen, der har fortalt det. Marie. Det er sandt. Jeg er død. Du må sætte dreng på. Og så... Du skal gøre ham ondt. Du skal såre ham. Få ham til at tro, at du vælger hertugen i stedet for ham. Du kan bruge dit talent. Dit skuespiltalent. Så kan du redde ham. Men vi er jo underverdens væsener. Vi har jo ikke råd til kærlighed. Så. Hvad er der i vejen? Jeg bliver hos hertugen. Han kom ind til mig og lovede mig alting, jeg nogensinde har drømt om. Han stiller kun én betingelse, at jeg aldrig må se dig igen. Det gør mig ondt. Hvad snakker du om? Forskellen mellem dig og mig er, at du kan rejse, når du vil. Men det her er mit hjem. Moulin Rouge er mit hjem. Det kan ikke passe. Der må være noget andet i vejen. Fortæl mig sandheden. Sandheden er, at jeg er den kapitalistiske krydssag. Og jeg vælger Horatio. Sådan ender historien. Sig til! Sig til! Du ser mig nok som en lille gnom, hvis eneste venner er glædespiger og alfonser. Men jeg kender til kunst og kærlighed, og jeg længes efter det ved hver spor i min krop. Jeg elsker dig. Jeg ved det. Jeg elsker dig. Jeg kan mærke det. Gå din vej, Troels. Gå din vej! Christian ville glemme, hvad Toulouse havde sagt, men han var fyldt af tvivl, og der var kun én måde at bevise det på. Så han vendte tilbage til Moulin Rouge en gang til.
betale en regning. Gå din vej, du må være her. Du fik mig til at tro, at du elskede mig. Så hvorfor skulle jeg ikke betale? Hun skal på scenen nu. Slå dørene til paladset op! Lad mig betale som alle andre. Slå dørene til paladset op! Lad mig betale. Slå dørene til paladset op! Sig du ikke elsker mig. Slå dørene op! Nå kan han klæde sig pænt og barbere sig lidt. Men mit øje snyder mig ikke. Det er den selv samme fattige sitarspiller. Vanvittig og skindsyg. Denne kvinde er deres nu. Jeg har betalt min skyld. Du betyder intet for mig, og jeg skylder dig intet. Denne sitarspiller elsker dig ikke. Christian, the greatest in Jules ever learned is just love and be loved in return. Sig dog stille, menneske. Ja, wow! Jeg elsker dig. Fortæl vores historie. En læge! Læge! Ja, Christian. Fortæl vores historie. Den dunkle kraft, som er stærkere end kærligheden, havde fået sit endelige tag til sidst. En historie om en tid. En historie om et sted. En historie om menneskene. Men først og fremmest en historie om kærlighed. En kærlighed, der vil leve til evig tid. And then one day, one magic day, he passed my way. And while we spoke of many things, fools and kings, this he said to me. The greatest thing